Hej og velkommen til Historieteam med Alexander Fendrup og Anders Busk. Man siger, at middelalderen stammede fra det 10-tallet til det 15. århundrede. Lige op til middelalderen var der vikingetid. De ældste spor på dansk litteratur stammer fra runeindskrifterne. Mest kendt har vi Jellingstenen, som handler om, at kong Harald gjorde danerne kristne. Udover at gøre danerne kristne, samlede kong Harald magten fra et ellers så spredt høvdingesamfund, som ikke havde nogen fælles lovgivning. Kristendommen medbragte latinen, og derfor ved vi, at det meste af den skriftlige litteratur i middelalderen er fra kirken og skrevet på latin. Udover det skriftlige litteratur i middelalderen var det mundtlige, nemlig folkeviserne. Litteraturen i den tidlige middelalder var forbeholdt en højt uddannet elite og adelen. Det var især folkeviserne og danseviserne, som var den mest udbredte genre i middelalderen. Desværre er folkevisernes originale tilstand ikke blevet bevaret, siden de var mundtlige fortællinger, og de først blev nedskrevet i 1500- og 1600-tallet. I slutningen af middelalderen var antallet af danske tekster så stort, at sproget dansk blev et reelt skriftsprog. Det var også i denne tid, hvor den lutheriske protestantiske bevægelse fik indflydelse på Danmark. Fremgangsmanden Martin Luther mente, at kirkens ord skulle foregå på landets sprog, altså dermed ikke latin. Analyse er Herr Ebbes døtre. Genren i Herr Ebbes døtre er en riddervise, der den overordnet handler om hævntogt og hævn. Det handler om individets forhold til slægtens og dens normer. Riddervise behandler typisk situationer, hvor konflikten mellem drift og socialitet er til stede. For at gøre rede for kompositionen kan vi inddele teksten efter sted. Handlingen finder sted i Kviste, som er en norsk lokalitet. Teksten inddeles efter faser ved hjælp af stroferne. Strofe 1-3 er ikke knyttet til et bestemt tidspunkt eller sted. Faderen tager afsted til Rom til hans døtres sorg. De to brødre bliver introduceret i handlingen, hvor man får at vide, at de planlægger at voldtage de to døtre. De bestemmer sig for at tage til Kviste og udføre voldtægten af de to døtre. I strofe 4-9 sker voldtægten. Den ældste datter overvejer selvmord, mens den yngste datter overvejer hævntogt. Herr Ebbe kommer hjem i strofen 10-13, hvor han bliver mødt af hans grædende døtre, som fortæller om voldtægten. I strofe 13 ses før kirken, altså døtrene tager i kirke med faderens sværd og dræber de to brødre i strofe 14-17. For at bestemme tekstens miljø skal man tage højde for, hvad der hører til ridderviserne. Det foregår blandt de adelige herremænd og storbønder. Altså formentlig velhavende slægter med meget ære at beskytte. Af sproglige virkemidler bliver der brugt enderim. I de danske folkeviser er det lyriske indhold ikke nær så fremtrædende som folkeviser rundt om i Europa. Dog er de danske folkeviser mere episk og dramatisk fremtrædende. Spørgsmålet omkring hævn og ære er meget fremtrædende i Herr Ebbes døtre. Det fremgår også, at de to døtre skal være enige om deres handlinger, så hævnen udføres ved stadig bevarelse af æren. Riddervisen Herr Ebbes døtre følger mange af folkevisens karakteristika. Teksten består af 2-4 linjede strofer med enderim. Dette er strofe 6 et rigtig godt eksempel på. Derudover er slægtens og individets ære og dens beskyttelse meget vigtig. Dette ses tydeligt i strofe 8, hvor den ældste søster finder selvmord som den eneste mulighed for at oprette slægtens ære. Da kristendommen kom til Danmark i den tidlige middelalder, menes det, at Gud vil beskytte deres ære ved hjælp af hævn. Dette er strofe 9 et rigtig godt eksempel på.